Vi er i gang. Time to hente the next beer. Denne gang bliver det Special Kasper edition. Du der, flyt dig lige. You need to talk while I'm hitting the beer. Når vi skal snakke. Men jeg kan for travlt med sin Tinder-dag. Nå nej, det er ikke en dag endnu. Det er ikke en dag endnu. Det er mig en Orla, du. Det er hvad? En Orla. En orle. Det er en Orla. En orle. Er det en orle, vi er i gang i nu? Man skulle tro, vi var på ostejagt her, men det er vi ikke. Vi hedder Gamle Ole og Jens Petter og han og en pumpesok, altså. Det. Jeg siger det bare, det havde været bedre, hvis det var den reelle musik, du spillede, og ikke dig. Kasper, har du set Nordsjælland? Det er noget ligesom når Brøndby og de er ude at spille kamp, så sidder de også der og varmer op ude foran handen og drikker bajer der. De er ikke bedre at være sådan en Brøndby-fan. Nej, Til det nysgerrige havde vi det lige er super dejligt, at vi bliver afbrudt lige midt i filmen her. Vi havde lige en nysgerrig seer. Men Publikum, der ikke går i sin kæft. Men Han det var- spillede nu, bare roligt. det var et hyggeligt indslag. Det er, der var slet ingen tvivl om det. Nå, det vi har Kan her, du høre plasket? PS, husk at lægge lyd. det er en Orla. Lydting ind Det der. her, det er en Orla fra brygget Martin, jo vist. Jo, vist. Jo, Og vi op i Svorsk. jo vist, jo. Den er faktisk også for de 5 gårde, som vi har haft tidligere. Og den, jamen du kan også se det på indpakningen selvfølgelig. Den minder på mange måder om didrikken. Den hedder bare Orla, den her. Og den ser umiddelbart ud til at være en kende mørkere end Orlaen. Nej, en didrikken, sorry. Det er, når man får lidt indbord, så glemmer man hurtigt. Nå, skal vi smage på det, eller hvad? Den er på 4,6%, så det er en meget standard bajer. Skal vi se, om Kasper kan få åbnet øl med andet end øloplukker? Nej, det er fin øloplukning der. Han tænker over det i 4 millisekunder. Fuck. Det var sgu en han. Det var en han. Det var Der kom en han. Det var Orla, der kom frem der. Det er helt sikkert. Men Ole, det er jo faktisk indbegrebet af svensker, og de har det bare med at komme for tidligt. Orla ølsnapper. Det er lige før, det skulle være dagens tag. Men lad os se, om vi ikke kan finde noget bedre løbet af afsnittet. Det er, vi kan gå på noget bedre. Kan vi det? det er jo faktisk ikke Orla frøsnapper, men det er Orla ølsnapper, ikke? Det er Prøv overladt. at hælde op. Den var så dårlig, nu så bare hold kæft og hælde op. Hold kæft og hælde op. Især efter det med svensker. Det er svært at komme efter. Det var det, mændene, efter det med svensker. det var det, mændene sagde til kvinderne i 70'erne. Hold kæft og gå i køkkenet. Kan du mærke den pinlige tavshed? Ja, det kan jeg godt. Så hvis du bare får hældt op, så vi kan... Kan du bare holde kæft og hælde op, så kan vi andre føre samtalen Men I og ved, sørge jeg for, at har der ikke er pinligt afsted. Nej, vi ved, at du ikke har ret. Det er derfor, vi er stille. Den her, den har også sådan lidt en karamelgylden farve, ikke? Vi er så uenige med dit Prøv at mandsjuvenistiske du stemmer holdninger, at vi DF, bare du holder skal kæft. bare holde din kæft. Nu sidder jeg og støtter alle kvinder på denne jord, og så sidder du og siger, at jeg skal holde kæft. Ja. Er vi tilbage til det der med det mandsjuvenistiske før? Mandsjuvenistisk røvhul, du er. Nej, det er Jamen, det er fordi Kasper har det som tidligere nævnte citat med, at det eneste, der er i Danmark en mandsjuvenist, og det kan jeg rigtig holde deres kæft. Det er faktisk noget, der kommer fra Kasper oprindeligt. Det er faktisk ikke et citat, vi har fundet. Det er et citat, Kasper er kommet på. Ja. Jamen, det er det. Og nu synes jeg, vi skal holde Jeg synes, vi skal- næsten væk fra alt det Vi skal ikke snakke politik i dag. politiske her, og så skal vi få næsten ned øl og duft til den. Kein Politikgesprächen. Det er en rigtig god Kein måde. Politikgesprächen. Det dufter godt. Ja, den er fin. Det var faktisk rigtig godt. Lidt frugtigt. Der er et eller andet over de 5 gårde der. Det er der. De kan fandme Den noget. har sådan en flot Men mørk farve. hvilke 5 gårde er det egentlig? Jamen, det ved jeg heller ikke. Der havde jeg håbet, du kunne svare jo. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg drikker bare. Skål på det. Det er en fin øl. Den er god. Det er det. Den er sgu god. Ja. Ja, det kan sgu noget. Må jeg sige. Jeg vil sige, den er ikke bedre end Didrik, men den er bedre end den her. Den er bedre end den her, men den er ikke bedre end Didrik. Til dem, der kan høre lidt mærkelig grin i baggrunden, Så er det- vores kære far, der Yderst sidder elskede og er ved fader. at dø af grin over en video, han sidder og kigger på. Og der er 90% chance for, at det indeholder penis.
Vi kan blive meget enige om, at det ikke passer ind i dette program med det meget, hvad kan man sige, stilfulde musik, vi kører her. Det er faktisk... Det er meget Jeg stilfulde vil program, faktisk der passer kalde det, ikke at helt det er det grænser til det respektløse over for Ben Fabricius. Det vil sige, ikke kun på Ben Fabricius, men også øllen Orla. Ja, Det er lidt... Det er dårlig stil over for Ole. Det er det. her sidder han side om side med Didrik og kæmper for at komme op på den tredjeplads. Ja. Og han mister alt der. Og nu synes jeg, vi skal skåle for Ole. Skål Jeg for siger skål for Orla. Orla ølsnapper. Stakkels Orla. Nå, hvad skal vi finde ud af her? Didrik, jeg vil stadig sige, vores gode ven Didrik. Synes du dejligt, Didrik er bedst? Dejligt, Didrik er bedre. Ja, men Didrik er god. Didrik Det er er også god. derfor, Didrik har formået at stadig at være i top 3. Ikke? Ja, Didrik er god. Jeg vil også sige, hvis vi igen skal snakke om, hvem skulle have været på en eventuel 4. plads, så vil Orla have været der. Ja, Men han kommer ikke op på en 3. Det gør han ikke. Kismeier skulle have været på en 4. plads. Hold Ole kæft, skulle have været den hold 3. kæft. Der er Kismeier, jo lidt blandede meninger mellem Jesper og Esther. Kismeier, han kunne... Han kunne kysse min bare røv. Kiss my ass, yes. Han kunne kysse min bare Man kan sige, røv. nu er det jo vores program. Så hvis vi lyster No, og skifter om, no, så er det en mulighed. no. No, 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 no. Så siger vi farvel til Kismeier. No, du kan ikke kisse mig op med, ud af top 3. Det gør du ikke. Men nu vi er jo 3 om bestemme. Det gør du ikke. Jeg er helt med på din holdning, men jeg må faktisk ærligt indrømme, at jeg skulle med brug. Så kører vi den ned som 3'er. Vi kører den ikke ud af top 3. Den er ikke dårlig. Den er ikke bedre end Orla. Det er den altså. Nej, Nej, det er den den er ikke. ikke. Den er ikke. Nej, Du tager den der op igen, og så fjerner du den her lorteflaske. den er ikke bedre Den er end ikke Orla. bedre end Ole. Det var ikke, den var dårligere end Orla. Det var bedre end Orla. Du har Den er lige ikke siddet bedre og end sagt Orla. ja. Jeg skal ikke have... Nej, I tager ikke kiss mig ud af top 3. Det gør I ikke. Det gør vi. Kiss mig fucking ass. Kissmeyer var god. Det er bestemt om det, der må være... Kismeier er jo den er dårligere end Didrik, og den er også dårligere end Ole. Jeg tænker, at vi bliver nødt til at lade den blive her, og så mangler vi sådan set bare dagens citat for Oscar Wilde. Hvad er dagens citat for Vi os, kører Johan? Orla og kiss mig på en del tredjeplads. Den der kedelig. Det kan man ikke. Hvad er dagens citat? Men dagens citat, det er jo, at... Du fjerner ikke en kiss mig skal uden at kysse en røv først. Vil du ikke køre dagens citat, eller hvad? Vil du gerne kysse en røv, eller hvad? Du skal alt. Du skal køre Hvilken dagens røv citat. vil du så gerne kysse? Din bror eller din gode ven? Som du også skal kalde bror på et andet tidspunkt. Hvad synes du? Stop it. På en helt anden måde. I don't fucking care. I don't give me a sighted. Nå, så kiss mig ude. Og skål på det. Vi ses Nej. næste gang. Vi mangler stadig dagens citat. Hvad er dagens citat? Er det dagens citat for Oscar Wilde, ikke? Hvad er dagens citat for os? Dagens citat er: lån altid penge for en pessimist, for han vil aldrig forvente at få dem tilbage. Det er kraftigt, det kan sagt. Det er altså bare, det er dagens citat. Boys and girls. Og kæft for Tak for i skæve. dag. Tak for denne øl. Kæft for Nu er skæve det ud at to låne. close down. Og kæft for skæve ud at låne penge af nogle pessimister. Det skal vi. Nå, tak for i dag. Vi Ses til næste øl.